Hvad synes du her, hvor din ekspansrejse er ved at være slut? Du har været med hele vejen igennem, det er rigtig flot. Hvad har været det bedste, og hvad har været noget af det sværeste? Jamen, noget af det sværeste, det er jo nok helt klart det der med, hvordan jeg skal takle min nervøsitet. Fordi at det er jo sådan en, der hurtigt bliver anspændt og sådan noget, men adrenalinen stiger helt, og jeg bliver sådan helt skeptisk, og jeg har meget svært ved at slappe af og trække vejret. Det har nok været noget af det sværeste, men jeg er helt klart meget bedre til det. Og noget af det bedste, det har nok helt klart været at møde Thomas Blachmann, og både så gode venner med ham, og have det så godt med ham, og møde alle de her mennesker, som står inde for X-Factor i produktionen, og det er helt klart bedst at stå på scenen hver fredag og give den gas for hele Danmark og virkelig vise, hvem jeg er. Helt klart. Og hvordan forestiller du dig, når nu X-Factor er slut, hvordan forestiller du dig så, at det vil få indflydelse på dit liv? Du har jo stadigvæk noget skole og noget, som er færdigt. Jamen, jeg vil få den indflydelse, at jeg vil tro mere på mig selv. For eksempel, jeg har også været sådan en person, der var meget nervøs bare det, at jeg skulle fremlægge i skolen og sådan. Men lige pludselig ville jeg ikke være så nervøs, for jeg ved, at jeg har prøvet noget, der netop er værre, ikke? Altså noget, der er lidt større end det. At jeg skal tro på mig selv i skolen, hvor jeg godt kæmpe, fordi det er ikke for sjovt, at jeg er her selv. Det er fordi, jeg har som jeg er meget taknemmelig over. Og forestille sig også, at dit liv i højere grad vil komme til at involvere noget med at synge og optræde? Det er ja, jeg vil slappe mere af, når jeg optræder. Jeg vil ikke være så anspændt. Jeg vil bare give den gas og vise, hvem jeg er der, som jeg kommer længst. Og skal du være en sanger på et tidspunkt? 100%? Ja, det jeg går virkelig efter det. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Jeg gør alt, hvad der står i min magt for at blive til en sanger på min drøm. Helt klart, for det er jo vigtigt. Så jeg krydser virkelig fingre for, at der er nogen, der har lyst til at arbejde med. Det tror jeg bestemt, der er. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.